Hej, jeg tænker lige, at jeg vil lave en lille videoblog, både fordi det vil være rigtig længe siden, men også fordi, at jeg har et produkt, så vil jeg rigtig gerne vise jer, som er lidt nemmere at vise i en video, end det er på billeder i tekst, som jeg ellers normalt plejer at gøre på bloggen. Men det jeg gerne vil vise, det er denne her, fra Sephora. Og så tænker I måske, hvad pokker er det, fordi det ligner måske lidt en kuglepen. Men det er det jo ikke, fordi at det er jo et skønhedsprodukt. Og det er faktisk en samling af 3 øjenmakeup-pensler, som de så har lavet i sådan en smart lille en her. Toppen her, det er sådan set bare låget, så man kan tage af. Det hele er lavet magnetisk, så det klikker sådan på sådan her. Så man tager låget af en gang. Så den første børste, der kommer frem her, det er sådan en eyelinerpensel. Og det kan man bruge, hvis man for eksempel har sådan en her. Det her, det er en flydende eyeliner fra MAC, som jeg kan lige prøve at vise jer en gang. Som bare ganske almindelig sort. Flydende, der tager man bare penslen her, dypper den ned i, og så kan man lægge sin eyeliner. Jeg lægger normalt min eyeliner her på den øverste kant, øjenlåget, og jeg brugte den her i dag, og den klarede jobbet rigtig fint, hvis man kan sige det sådan. Ja, den kan man tage af på samme måde som låget her, også magnetisk. Det kan man sætte ind i bunden også. Og den næste pensel, der så kommer frem, det er sådan en smudge brush, som det hedder på engelsk. Den kan man bruge, hvis man har lagt eyeliner, og man gerne vil sådan, gøre den lidt mindre skarp og sådan blende den ud her, så kan man bruge den smudge brush her til at gøre det med. Man kan også bruge den, hvis man lægger øjenskygge her under øjet, som jeg har gjort i dag. Og det er den også rigtig fin til. Den sidste pensel, der er med i det her lille samlesæt, er sådan en crease brush. Og en crease brush, den bruger man her i globelinjen til at lægge noget øjenskygge, sådan gerne lidt mørkere skygge. Det er sådan en her med sådan lidt længere hår. Og den er også rigtig fin. Men jeg synes i hvert fald, at det alligevel viser den her, fordi jeg synes, det er helt vildt smart med de her magneter, som man sådan kan samle den med. Man kan selvfølgelig også bare bruge dem hver for sig, som sådan nogle små nogle her. Men jeg synes, den er nemmere at arbejde med, når man samler dem, og den så er sådan lidt længere i det. Men det er i hvert fald en del af Sephoras julekollektion, og den skulle meget gerne være at finde i butikkerne her sidst på måneden. Så den vil jeg i hvert fald holde øje med. Jeg synes, at den er super smart og handy og nem lige at have med i tasken, hvis man skal have sådan en med. Så den vil jeg i hvert fald anbefale jer, og så må I bare have en rigtig, rigtig god dag. Vi snakkes. Hej!